Er du klar? Ja. Hvorfor siger vi ikke klar? Velkommen til Praktisk Musisk TV. Jeg står netop lige nu uden for Frederiksberg Seminarium, hvor vi skal ind og se på, hvorfor der ikke er særlig mange studerende, der har valgt sprogfaget tysk. Skal vi gå ind og kigge på det? Kreuz und quer fliegt ein Schwalbenpärchen her. Vi skal nu ind og møde en studerende ved navn Brian, som vil fortælle os, hvor kedelig tyskundervisning egentlig er. Jamen altså, problemet var jo, at det var pivringe her på seminaret. Altså, vi sidder ned hele tiden, vi er overhovedet ikke aktive. Det er bare lærerstyret det hele, og ja, vi kommer 7:15 og går hjem 3:30, og det er bare grammatik. 283, take 2. Jamen altså, problemet er jo, at jeg ikke har tysk. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Nej, kan han ikke spørge sig, prøv at forklare, hvor røvdårligt det egentlig er. Jo. Ja. 283, take 4. Klipper vi bare sådan ind i det? Altså når vi redigerer det? Ja, vi klipper bare i det. Okay. Morten, kan du ikke sige noget om, hvor røvdårligt tysk? Brian. Undskyld. Ja, vi tager den igen. Man savner jo at få lov til at lave skuespil og bånd og få lavet nogle sjove aktiviteter med hinanden og film og høre tysk musik og så videre, ikke? Sådan noget, det var det, jeg havde forestillet mig, ikke? Står du og er i tvivl om, hvilke fag du skal vælge? Tysk er das Fach der Möglichkeiten, mulighedernes fag, og vi har langt fra fortrudt vores valg. I tysk er du aktiv, du arbejder praktisk musisk, og du er i høj grad medbestemmende for din egen læring. Tyskundervisning giver dig konkrete didaktiske værktøjer, og kommunikationen og interaktionen er det centrale i undervisningen. Man lernt nur eine neue Sprache, indem man sie braucht. lernt nur eine neue Sprache, indem Man lærer kun et nyt sprog med at bruge det. Hvis du tør at få et nyt sprog på læberne, kan du stadig nå at vælge tysk som dit linjefag. Netop du kan gøre en forskel som ung, innovativ tysklærer. Der er brug for dig. Sæt derfor dit kryds ved Deutsch. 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 An, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. Ja, desværre må vi konkludere, at sprogfaget tysk er enormt kedeligt.